Vi vil fortælle lidt om fosforsyre i cola. Vi vil gerne med det her forsøg undersøge, hvor meget fosforsyre der er i Coca-Cola på baggrund af den titrækurve, hvor vi altså tilsætter natriumhydroxid til Coca-Cola. Ja, og først skal vi have lidt teori, og jeg vil forklare, hvad en polyhydrogensyre er. Det er en syre, som har flere hydroner, som den kan afgive i forhold til vores monohydrogensyre, som kun kan afgive en hydron. Ja. Og det har så betydning for ækvivalenspunkterne, fordi en syre, der kun har én hydron, vil kun få et ækvivalenspunkt, og det betyder så, at når man har flere hydroner, den afgiver på forskellige tidspunkter, får man flere ækvivalenspunkter. Og vores fosforsyre har 3 hydroner, men vi kan kun se de 2 første ækvivalenspunkter, da pKs-værdien ved ækvivalenspunkt 3 er for høj. pKs-værdi, det er noget eller en måde, man inddeler syren på. KS spænder over et større felt end PKS, og derfor bliver PKS mere præcist. Man bruger det til at måle syrens styrke med, og hvis den spænder over et felt fra -7, PKS spænder over et felt fra -7 til 14, hvor KS ligger på et felt, der går fra 10 i -14 til 10 i 7. Og PKS-værdien for fosforsyre er 2,12. Ja, vi skal også bruge pufferligningen, som siger, at pH er lige med pKs plus log til koncentrationen af basen divideret med koncentrationen af syren. Ja. En titrering bruger man til at finde ud af, hvornår at stofmængderne af 2 stoffer er ens. Og når de er det, så er det, man ser, at det har ækvivalenspunkt, og det er så, når der er en lodret stigning. Det er også muligt at finde pKs-værdierne af nogle stoffer ud fra en kurve, altså en titrerkurve, og det gør man ved at gå halvvejs hen mod ækvivalenspunktet, altså ud af x-aksen, og så der, hvor man er halvvejs, der vil koncentrationerne af stofferne være det samme, hvilket også betyder, at pH vil være det samme som pKs-værdien. Og det kan vi se ud fra pufferligningen, fordi at log til 10 basen divideret med syren, det vil give 1, fordi de er det samme, og log til 1, det giver 0, så det er plus 0. Derfor så får vi udledt det her. Vores resultater til denne rapport ses her, hvor vi her har volumen, altså er tilsat natriumhydroxid, og så har vi pH-værdien, som følger. Her nede har vi så den titrerkurve, vi fik ud fra vores målinger. Ja. Ved at kigge på vores titrerkurve, så vil vi altså bestemme ækvivalenspunkterne og halvekvivalenspunkterne. Det gjorde vi ved at kigge på grafen. Så det første, det fandt vi her omkring, og det næste, det fandt vi her omkring. Så første ækvivalenspunkt fandt vi altså ved pH 4, omkring 6,57 ml. Andet ækvivalenspunkt fandt vi ved cirka pH omkring 8,3 og med milliliter 21,25. Og det tredje, det finder vi ikke på kurven, da pKs-værdien var for høj. Det første ækvivalenspunkt, det ligger ved 3,285 ml tilsat natriumhydroxid, og det andet ved 13,91 ml. Og vi skal nu bestemme koncentrationen udtrykt ved milligram fosforsyre per liter cola. Og det gør vi ved først at beregne stofmængden, så da vi både kender koncentrationen og volumen. Og koncentrationen kender vi allerede i forvejen, da det må være den samme som basens koncentration. Derfor bruger vi ligningen for koncentration, eller for stofmængde, og indsætter vores kendte faktorer. Og så ender vi så ud med stofmængden, som I ser der. Og da vi gerne vil ende med at få det ud i gram, så bruger vi så formlen M er lige med store M gange N. Og vi indsætter de kendte faktorer igen. Og så får vi så en værdi i milligram. I gram. Vi får det i gram. Og vi vil gerne ende med at have det i milligram, så derfor så ganger vi med 1000. Og det vi har i milligram nu er per 0,1 liter, så derfor så ganger vi også med 10 for at få det i liter, så vi ender ud med at have 643,8 milligram per liter.
Og Fødevarestyrelsen har sagt, at der må være 700 mg per liter. Så det betyder altså, at den her Coca-Cola-forsøg, det overholder den værdi, og endda, at det ligger en lille smule under. Ja. Det vi så skulle til at arbejde med nu, det var at vælge en farveindikator, vi kunne bruge til at bestemme ekvivalenspunktet. Det er første ekvivalenspunkt. Og da vi har bestemt det til at have en pH-værdi på omkring 4, så skal vi finde en indikator, der skifter farve ved en pH-værdi omkring 4. Og vi ser her altså et billede af forskellige indikatorer, hvor man kan vælge den pH-værdi, der vælger alt efter farveskiftet. Yes. Og det vi så har valgt til vores, det er at bruge det, der hedder brun kresolgryn. Da det skifter fra gul til grøn ved præcis 4, hvilket passer til den pH-værdi, vi arbejder med. Vi skulle også se på, hvad ammonium kunne have indflydelse på trækurvens forløb. Den kemiske formel for ammonium er NH4+, og det er en svag syre, så derfor vil den rykke ekvivalenspunktet længere op ad y-aksen og længere hen ad x-aksen, da vi vil få mere syre. Så det vi kan konkludere fra det her forsøg, det er, at der er 634,8 mg fosforsyre per liter cola. Og udover det, så kan vi også konkludere, at vi på vores citrærkurve for cola får 2 ekvivalenspunkter, på trods af, at fosforsyre har 3 hydroner, som den navngiver undervejs. Vi har også fundet de forskellige værdier på vores citrærkurve, både ved ekvivalenspunkterne, men også ved halvekvivalenspunkterne. Og som det sidste kan vi konkludere, at de andre syrer, der er i cola, også har betydning for vores citrærkurve.